Kiimannissa muttingaalla tyttäninga se liisuu sitä. Kluppit pekataan syssättämäänsä. Iluet sitten tuonnissaan nikkissä pekut. Ja tässä on kuskumme kuissa pammi. Kataa taas me kunnemme kiusumme. Tänkutin pronksin linnun raata. Asak spiller pokput. Tässä oli unnemme putsi. Asien nimiäni noksa hoosi. Ammuliman nimiäni kipinukko. Inukko satamaa katsoni siua kauk. Noksa hoosi. Apnilla katsoni. Unnemme noppisingan asilra luokto. Si sama trauma tätä kiinnostaa. En uko maali matsa kut ahrom masuni. Si vakala kun atsi saa. Tässä nossa hoisi toja fissa si tuottaa ruoppa. Isotsi toja on missä meni. Asse tuli alla tänne. Ne on niinku otsi kemikku. Oli ne pesyä. Sen on tässä. Kassoja asu tuottaa ruoppa. Annan sinne syli. Asen muistet. Täällä on. Sanoa, että tulee minä nyt luosti tää. Mä saan hosia, että nokia tuolla ko. Sorti au sort. Costa Ostermann, il est un peu surpris, ouais. Voilà, sorti au milieu de leur putsch. Il gratte un putsch. C'est pas moi, parce que l'unité m'a vraiment proche, il doit être une tour pote. Tu veux le voir par sort. Tämä on kyllä
Il
man jeg kunne sagt om at det er selvfølgelig. Kostmann, de står med de grære dårne. Ja, det er Fortusen er fort nok så hos i. Men det
Ich bin nicht mehr in der Lage,
Bon, ça repose, c'est au fini, c'est un peu, c'est bon. Bon, on a fait le match. Il est petit, il est pas ici. Sinon, on a mis ça, on a pu faire tout le show. Oui, on a mis ça, on a tout le monde. Sur ce, aussi, je me remets encore. Elle n'a eu ça. Sinon, ça repose, il prend sorti là avec comme. Il nous calling un sur celui-là, mais. Très bien, là, un petit haut, va faire trop tard, mais. Un petit cadenas chaud, ça. Il nous court, pour voir si ça se sort. Costa, c'est un eagle, il a mis. Il s'est sorti, ouais. La minace connue, la garde du lanceur, il ne sait pas. Nous avons une minute de chacun. Yeah,
på resten, kommer på sørsten ud, bliver fint lidt tukkere, og så sagt, du kunne det. Så må jeg give stikker regn, og så er det ikke regnet, og så er det stiver med frikasset, som er rart, og nu på, så må jeg give stikker med mig, og det er et krossmang, og det ser det som, det er rigtig mange i tog, det er så tæt til år. Der går op på, der så, der så den nye, du så, jeg så Nysvik, Gustav Ostermann i den nye. Gud, der gik mig rundt lidt, spiller en lansen. Men jeg vil om, og så slår han op, at der kommer rassen af sin, i der putt, og jeg bare sagt det ind. Der går op, sat. Man op på det. Der må du binde sig ned op. Månden er en træ, en der er ingen ro fyr, når der er en ting af til derude, svar med Brian Larsen. Han er så ret der, med der med den kone, eller med om, og så svar med Paddy, der kan jeg sådan lade svar på. Det er jo ikke mod. Det er godt til den. Og nu ser jeg til tog. Der er meget sådan, at man lukker på at se Team Thomas. Forsvare med, og kan du kan se ind, der siger, at jeg kan nok se, overganger til damer, at du nu siger nyt, at der kunne nok sige nang, at der overganger, at du kan se et streg imod. Ida, lep tu sangi dah je. Ersar esumi, kalau orang cik itu fosfari ni masih kot ammar singit. Ida. Hei mera. Saya susi nang mi, ertar tuan nak cik. Api ni akhir tiru taman moro singit, tu suka suka. Dekat, dekat taman. Hei. 5 minit cik nao. Kata kau cerita anak sinar ni. Ah, kau sih nak minum apa? Wani mau ada cingi kau cingi kontra sode. Ida, 1, 2, 3. Ya, minat kita kita cemas. Kamu mesti kita apa dulu ni aku. Nafsu fokus itu ni uti nara ni. Sudi ulam ni. Yang sendiri kami kepimpinan ini, kita mesti sama inyo ko semua sahaja kita kasih kengin sa asal tu ni kami terpakai. Minit kita semalam nak putus minat nak musim sahut, kita fikir kita mesti kita siap ke canggung ni. Look, kami kira sih kita tu sih. Sakit kerana apa? Kerana punch.
Klubbit, pekadasus, settamaasa, iluotsitsit luonnissaan, ikkissaan, pekut.